Jeg skal fortælle jer om et par små begivenheder. Der var en dag, der var et fjernsynshold, vi var ude i Ørestaden. Vi stod der omkring herovre et sted. Jeg håber, I kan se for alle de der lygter. Vi stod herovre et sted, og vi var ved det blæsende pelikan, og det var i oktober, og vi frøs af Pommern. Det var i foråret. Det var en dag, hvor vi frøs i guddommeligt, og vi havde store halsterklæder på. Vi stod derude og snakkede om Ørestaden, og hvad kunne de, og hvad kunne de ikke. Og så tog vi ind i strædet, og pludselig var det blevet forår, og folk sad ude og drak kaffe, så langt øjet rakte. Det var helt umuligt derude. Jeg mener, det mest alvorlige, der er sket, eller det værste ved hele Ørestaden, det er, at de har taget klimaet fra os. De har lavet klimaet langt ringere, end det behøvede at være i Danmark. Du kan tage ned til Dragør, og der kan du opleve dobbelt så mange udeopholdstimer som på den flade mark. Og du kan tage ned til Ørestaden, og så er der igen blevet reduceret med en faktor, således at du har meget få virkelig attraktive klimatimer, udeopholdstimer i Ørestaden, fordi at den er åben, at vinden kan flyve ind, at de høje huse accelererer vinden. Vi kan også lige tage Nyhavn. I ved godt, at Nyhavn den har den pæne side og den uartige side. Den uartige side af Nyhavn, den har sol altid. Når som helst der er sol i Danmark, er der sol på Nyhavn. Og der er læ i Nyhavn på grund af den lave, homogene bebyggelse. Og det vil sige, at Nyhavn har noget af det bedste klima i København. Det er ikke spor tilfældigt, at det er det mest benyttede byrum i København. Så snart der er den mindste stråle sol her i marts, så begynder de, og de bliver ikke færdige før en gang hen under jul. Og tænk på den anden side af Nyhavn. Ingenting i Danmark er symmetrisk. Der er altid the sunny side and the other side. Og det skal vi huske utroligt. Det spiller en kæmpemæssig rolle. Jeg har selv en have eller en terrasse, og det skyldes nu mest, det er Kai Fisker og C.F. Møller, der har ligesom bestemt, huset ligger rigtig fornuftigt. Men det er noget, der vender sydvest, og så er der noget med 40% hegn. Og der kan vi være ude fra marts til oktober, mens naboen kan være ude fra maj til september i deres have, fordi den ligger anderledes, den er mere udsat for vind. Det betyder utrolig meget. Jeg har et billede her, der fortæller netop om det der med, at i de gamle danske byer, der strøg vinden henover, og de skrå tage gjorde, at solstrålerne kom ned i gårdene og varmede stenene og murene op. Og der får du så i gaderne og i haverne i Gudhjem, der får du en varm lufttemperatur, som gør, at du kan være meget mere ude der, end du kan ude på det åbne landskab. Rent praktisk er klimaet i Gudhjem og i Marstal og i Æreskøbing og i Dragør, det er flyttet ned omkring München på grund af den måde, det er bygget på. Omvendt, her er det en bebyggelse fra Landskrona, det kunne også være noget i Ørestaden. Her har de stukket høje huse op i den hurtige vind, og det giver de her turbulenser, der giver en masse ekstra vind hernede, og det giver vind fra alle mulige retninger. Og det kan give en vindhastighed, der er 4 gange højere, end den er herude. Og så må du sætte planker op, for ikke at børnene flyver ud af sandkassen, eller sandet flyver ud. Og senere hen, meget hurtigt efter, så får sandkassen væk. Der var cykelstativ. Det kunne ikke lade sig gøre i Landskrona. Her har de flyttet klimaet op omkring med Stockholm af, mens de herovre ved siden af har flyttet det ned til München. Det er en helt afgørende kvalitetsfaktor, for der er ikke noget, vi er så enige om, som hvornår det er godt vejr, og hvornår det ikke er. Og vi alle sammen, hvis det er en vinterdag, og det ikke blæser, og solen skinner, så klapper vi hinanden på ryggen og siger, hvor er det en dejlig dag i dag. Så skal vi ud og gå tur, ikke? Og så snart vi kan, sidder vi lidt op ad væggen. Alt det der med vejr, det er vi meget, meget enige om, er en helt afgørende kvalitetsfaktor. I San Francisco, der var de ved at skulle rejse en masse højhuse, og så begyndte man at snakke om på Berkeley, at man skulle lige undersøge, så lavede de en film om konsekvenserne af alle de her højhuse. Det ville give en masse skygge på dele af den indre by og Chinatown, og det ville give øgede vindproblemer. Og så endte det med en folkeafstemning i San Francisco. Vil I gerne have mere vind og mindre sol? Overhovedet ikke. Og så måtte de lave en ny lov, der sagde, at ingen ny bygning måtte skygge på det modsatte fortov mellem 10 og 5.
og ingen ny bygning måtte give mere vind, end der var i forvejen. Og de har ikke bygget højhus i San Francisco i de sidste 20 år. Det er stærk medicin, det her med klimaet, og det kan vi som arkitekter gøre utrolig meget for. Og derfor, når jeg ser den her bebyggelse, så synes jeg jo, at der var et eller andet sted, hvor jeg så nogle caféer, der lå på østsiden af nogle huse. Jamen det er jo da helt tosset. Det er den kedelige side af Nyhavn. Det skal man nok ikke gøre. Omvendt, hvis man kan lave nogle torve, der vender mod syd, sådan mest mod syd eller sydvest, ned mod noget vand, så er lykken gjort. Det kommer vi tilbage til. Klimaet er utrolig væsentligt, og det gør man store forsyndelser imod i den ene bebyggelse efter den anden. I de gamle bebyggelser var det altid i orden. Hvis du ser et kort over, hvor der er figentræer, dadeltræer og vindruer i Danmark, så er det Marstal og Dragør og Svaneke og Gudhjem. Det er der, hvor vi har den der klimaforbedring i forhold til det øvrige danske klima. Så kommer der en vigtig ting her, en rigtig, rigtig vigtig ting. Det er, at mange har den opfattelse, at hvis du bare har større tæthed, flere mennesker, der bor i en bebyggelse, så kommer der mere liv i gaden. Og det passer slet ikke. Fordi du kan sagtens lave en række tårne, og der bor en masse mennesker, de kommer overhovedet ikke ned. Det, som betyder noget, det er ikke blot antallet, men det er antallet og den tid, man bruger i byen. Og det betyder, at langsom trafik giver levende byer. Fordi folk er længere i rummet, når de færdes langsommere. Og hvis de opholder sig længe i et rum, så bliver det også levende byer. Du behøver ikke. Over på Sejerø, hvor jeg holder ferie, der har de en lille by med 200 indbyggere, og de har en lille hovedgade. Og den er meget levende, fordi at der hele tiden er folk, der stopper op, og de står i timevis og snakker op ad gaderne. Så når man kigger ned ad gaden, så kan man se 3-4 hold, der står og snakker. Altid er der folk. Og det vil sige, at med meget få folk kan du få en meget levende by, hvis de bruger tid i byen, hvis det er vigtigt at være der, hvis det er dejligt at være der. Vi lavede nogle undersøgelser i Canada, hvor vi fandt ud af, at halvdelen af alt, hvad der skete, var nogen, der kom og gik, og den anden halvdel var nogen, der opholdt sig. Men når du kom og gik, så var du der i mindre end et minut, fra du knaldede bildøren, til du var inde i huset. Og når du opholdt, der var gennemsnitsopholdet, det var på 8,4 minutter. Hvis du så ganger antallet med sekunder, så finder du ud af, at 89% af alt, hvad der foregår i gaden, det handler om ophold og ikke om transport. Og det vil sige, at vi skal gøre alt, hvad vi kan for at invitere folk til at færdes langsomt og bruge meget tid i det offentlige rum. Så kan vi med få mennesker få mere liv i byen, hvis det er det, vi vil. Og det vil vi gerne, fordi det er et stort ønske fra folk, at man netop kan få møde andre, og at det er livligt, og man oplever det trygt osv. Langsom trafik, levende byer. Langvarig udeophold, levende byer. Så det du kan gøre, det er, du kan invitere mere folk, måske for større tæthed og flere højere huse, men det er meget bedre at invitere til, at man bruger længere tid.